Okay, kom. Oliver, gå ind. Oliver, gå ind. Prøv den virkelig nakkes. Yay! We did it, boys! We did it! Slæber sådan af. We did it! Vandt jeg allerede? Ja. Vi vandt bare lidt. Shit! Easy peasy, fucking lemon, fucking squeezy. Tilbage, Nikolaj. Men jeg går tilbage. Nej! Det er godt, Oliver. Medjais, findes den stadig? Seriøst? NE. Tænk, hvis der slet ikke var noget cooldown på nogle ting, og så når der var fisk bare sådan spam Holy der. blank OP! Oh god. Nikolaj, løb. Og du har godt taget det der egentlig. Jeg kommer på hjælp af Shaco. Fuck, der var en Jack the Box her. Det var heldigt det der. Hvordan kunne overhovedet overleve at blive taget af Blitzcrank lige før? Okay. Der! Fik. Oliver! Hvad? Er der nogen der? Hvad? What? Prøv at kigge ham, Oliver. Foran. Kig hans champ. What? Hello. Vil du gå lidt bort med mig? Nå. Du kan dræbe den alene, Oliver. Ja. Ja. Prøv at se, hvad jeg kan. What you gonna do, bitch? What you gonna do, bitch? What you gonna do, Det er en. Du kan godt, Oliver. bitch? Slik! Spis! Slik! Spis! Kom nu, Oliver! Høj. Nej! Jeg gad ikke at prøve at ødelægge dit moment, så jeg lå være med at dræbe ham. Okay, det er lidt sådan lidt irriterende. Jeg er en klon til selv. Så gad jeg ikke det mere. Og det var sit tæppe. I'm coming. Holy fuck, der kommer nogen. Du kan bare bruge den hele tiden, jo. Jeg er sådan lidt pisse irriterende, ham der. Ja! Det er ret nice at blive lukket ind her. Fucking wow. Oliver! Nej, Oliver! Spis mig! Det var den, Andreas. Jeg håber ikke, jeg træder i et eller andet. Ja, det var så, du gjorde. This shit. Yeah, I can wrap it in the foil and put it in my pocket. Og jeg spiller efter mig. Jamen, det kommer... Oh my god. Is that fucking dildo you have there? That's a fucking dildo. Oh damn. Hot damn. Hot damn. Oh fuck, these are good. These are the goodness, legitness. That one, yeah. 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 Bæltestiks her. That was legitness. Fucking skrevet meget, jo. High beast. Men også nogle speedos på og en... Klar, Nikolaj? Hvor du løb. Fuck sakes, mate. Nikolaj. Ja, ikke. Jeg så det godt. Vi lavede op i data. Og så vendte du dig op sådan. What? Ja. Ja, idiot.
Andreas, følg efter mig. Nej, vi hopper ud i din sink. Andreas. Oh shit, that's the wrong clown. Oh shit, oh shit. Hvad? Kalle, prøv at kigge på mig. Det var hurtigere en basic attack, det der. Ja. Andreas, følg efter mig. Oh. Andreas, følg efter mig. Følg efter mig. Andreas, kom herop. Shit. Nej, Oliver, kom nu, vi fighter her. Nej, kom herop. Kom, Oliver, skal hjem teamet. Nej, kom. Oliver, kom nu her. Kom her. Nikolaj, kom og hjælp. Hvor er den der bagbutik der? Nikolaj, hvor er du, Oliver? Jeg vil Andreas, ikke. kom her. Jamen, enter your code, men jeg har ikke fået nogen code. What cool? You need to enter a code before you can enter the store, mate. Kom ind i mig, Andreas. Jeg kan jo se, hvor du vil hen. Høj, hop ind i mig. Oliver, jeg kan se, hvor du vil hen. Hop ind i mig. Oliver, nej, jeg gør det ikke. Hold ind i mig. Ej. Det er jo bait, Andreas. Oh god. Oh my. Oliver, fuck dig. Oh my god. Han er shredder Oh mig. fuck. Get butt fuck brain. Wow. Emo her også. Du dør, Andreas. Der er jo ikke noget specielt ved den der game mode. Hvad snakker du om? Det var bare fucking meget. Jo, men du har totalt... kan du recall ind i min mund? Der. Jeg recall heller ikke. Nå, okay. Lækker. Gør du sgu. Jo, Wow. what? Thing like, when I did et eller andet, this thing turned into my food still. I found a fucking great one here. How did I lose my virginity? The Make-A-Wish Foundation. No, it's not that. Having the worst day ever. Hashtag Auschwitz. Woo, backdoor! Let's take this thing. Nej, nødvendigvis skulle GG, så du ikke kunne se det.